Det har været endnu en dejlig dag her på Smuk Fest. Stemningen, den er i top, og man kan vist roligt sige, at anti-dagligdagen fungerer i bedste velgående her i Bøgeskoven. Velkommen til de sene smukke nyheder. Senere i dagens program, der får jeg besøg af ulige numre. Men først skal vi en tur forbi Krammeskolen. Her der kan du få et såkaldt license to kram. Vores reporter var forbi skolen tidligere i dag. Hvad kan man bestille her i krammeboden hos jer? Man kan bestille super, super lækre kram af forskellige slags. Man kan bestille op på vores seddel her. Kan I se, der er forskellige hovedmenuer, og der er side orders. Og man kan bestille blandt andet et OL-kram eller et Whitney Houston-kram og kombinere det med en lækker lille side order, som kan være kys på kind eller rygklap. Hvorfor har I lige bestilt et festivalkram her i krammeboden? Vi trænger til noget løb. Vi skal have noget kærlighed. Vi skal have noget kærlighed. Kærlighed, kærlighed, kærlighed. Det er den her festival, jeg går ud på. Drive-in-krammet, det er simpelthen, hvor man kører på løbehjul. Man vælger et lækkert løbehjul, og så kører man simpelthen rundt og bestiller over ved drive-in-skranken herovre. Hvordan var det så at få den her drive-in-menu? Det var utrolig dejligt. Det var sådan dejligt hurtigt. Led det op til dine forventninger? Nej, jeg synes, det gik lidt over mine forventninger, faktisk. Det var sådan der meget intenst med en masse mennesker, der krammer ind. Hvad skal man gøre, hvis man gerne vil på krammeskolen? Ja, det der foregår, det er, at man kommer simpelthen ind i krammeskolen, og så sidder man derinde og får 20 minutters undervisning. Og så bliver man certificeret krammer, altså man får simpelthen license to kram. Må vi prøve at få en smag på, hvordan det er at få et rigtig godt kram? Ja. Mange, mange tusind kram er der blevet langet ud over disken, og i forskellige variationer, og folk er vilde med det. Klokken 18.30, der spiller Rasmus Seebach på Bøgescenen, så derfor havde han desværre ikke tid til at komme ind her i studiet i dag. Men vores reporter Merle fangede ham for et øjeblik siden. Vi er rykket herned i skurvognen bag Bøgescenen, fordi Rasmus Seebach, du skal jo på lige om lidt. Og hvad er det, du har gang i lige nu? Lige nu er jeg i gang med noget så mærkeligt som at stryge en skjorte. Hvad hedder det? Men jeg vil rigtig gerne have, at den ser fin og pæn ud til i aften, fordi at, det er en stor dag, synes jeg. Og du står simpelthen selv og stryger dine skjorte? Ja, det gør jeg. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg synes, at det er sådan meget afstressende. Og når man er sådan spændt, og man glæder sig så meget, så er det meget rart bare at stå og stæne lidt over og stryge en skjorte. Og du spiller jo på rigtig mange festivaler rundt omkring. Er der noget specielt ved at komme på Skanderborg Festival? Jeg har været her en gang før, så hvad hedder det? Og ud fra det vil jeg sige, at det er der helt bestemt. Scenen er jo sådan, så man kan se alle mennesker, fordi man nærmest står nede i sådan en gyde. Og det gør det ret specielt, fordi så virker det virkelig som om, at der er rigtig, rigtig mange mennesker. Tit, hvis man er ude på en festival, hvor der måske er lige så mange mennesker, så ser man dem ikke rigtigt, fordi at det måske går ned ad bakke. Men her, der bliver man omringet af mennesker, og det er super fedt. Og Smukfest, noget af deres tema, det er også det her med kærlighed. Kan du mærke, at der er masser af kærlighed i luften her? Der er så sindssygt meget kærlighed lige nu. Altså, jeg tror, jeg får sådan en overdosis af kærlighed senere. Og hvad kan folk glæde sig til din koncert? Jamen, jeg håber, at de glæder sig til at holde en fest. Og hvad hedder det? Jeg glæder mig så meget selv, så jeg håber, man kommer til at kunne mærke nede blandt publikum, at jeg faktisk selv har det rigtig, rigtig, rigtig sjovt. Og jeg glæder mig helt vildt til senere. Ja, det er altså klokken 18.30, at Rasmus Seebach han går på Bøgescenen. Der er mode ude i København, og der er helt klart nogle store festlige kreationer på catwalken. Men der er altså også lidt mode ude her ude i Bøgeskoven. Vores reporterteam har været forbi Kamsle og kigget på festivalmoden. Hvad har du gjort der overvejelser, da du skulle pakke sådan med, at det skulle være smart eller praktisk? Jamen, begge dele selvfølgelig. Men vi er også nødt til at se lidt godt ud. Det er en festivalhat, som jeg kun har på til festival. Og den samme hat hver år. Gummistøvler. En varm sweater. Det er det vigtigste, vil jeg sige. Og rene underbukser. Ja. Jeg havde pakket en hel masse tøj, og så kiggede jeg lige på det, inden jeg tog afsted og tænkte, får jeg den her på? Nej, det gør jeg ikke. Altid beredt. Jeg er med på festivalmoden. Svær er det ikke, jo. Det er den indre tyroler, der kommer frem til fest og ballade. Det er glade mennesker, der har det skide godt, og når man kommer herned, så skal man bare have det sjovt. Så for det meste er det tøj, som man har det behageligt i, og selvfølgelig også, altså ser forholdsvis godt ud, det kan være med scoret. Helt ærligt, så har jeg faktisk taget meget af det tøj med, som jeg også går i derhjemme i København til hverdag. Har I noget sådan almindeligt tøj med overhovedet? Nej, jeg har ikke andet. Nej, jeg har faktisk ikke noget.
Det er lidt dumt på mandag, når vi skal hjem. Nu skal vi have vores daglige musikvideo fra satirebandet Don Wright Jr. De var forbi skoven, hvor de vækkede P3-vært Nicolas Kawamura med sang og fest. Det er tid til at sove. Du er træt og gået til ro. Du har fundet en busk, knuppet dig lidt i grus, og skovbunden, det er dit bo. Det er tid til at sove. Du vil ikke have mere musik. Det var den vildeste fest. Du brækkede dig på turist, og nu vil du helst have en lur. Men du skal ikke sove. Det er tid til festival. Og du skal have dig et shot op og gå lidt amok. Måske du skal høre Ice Cube. Nej, det ved du ikke. Men vil du hellere have en øl? Og vi tager puden fra dig. Nu skal vi til at lege. Du spiller strip poker med hende. Nej, det ved du ikke. Og hun er da også alt for køn. Og tag og samle dit grej, vi skal feste med dig. Nu laver du freestyle rap. Den var fandme dårlig. Eller hvad siger Simon Juhl? Hvad? Det er Søren. Og du skal have en tattoo, vi skal gøre dig street nu. Når den kan du få af mig, ja. Det bliver ordentligt sindssygt. For jeg tegner rigtig godt, man. Og du får plads på bøsen, hvor wrestling mod dit løfting. Men Barack Obama giver shots. Nej, det gas, du slipper. Hold nu blot lidt til mig, men. Og vi har burger til dig, iskold cola med lime. Og nu må du have en god dag. Og nu må du have en god dag. Oh ja, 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 ja. Don Wright Jr. er tilbage med en ny musikvideo igen i morgen aften. Nu har jeg fået besøg her i studiet af Uli Nummer, eller nogen af jer, fordi ja. At forsanger Carl Emil, han er her ikke. Hvad laver han? Det er fordi sidste år, da vi spillede på... da vi faktisk ikke spillede, men da Cody spillede på Roskilde 2011, der havde Carl lavet en aftale med Kasper K., der forsang om, at han skulle være guitartekniker for dem. Og så sagde Carl Emil, at hvis vi så spillede på Roskilde 2012, så skulle han komme og være guitartekniker for os. Ja. Og det var han så. Og nu har vi så lavet den samme aftale i dag. Og nu er Carl lige så i gang med at skulle være guitartekniker for ham, som så spiller her om en times tid. Så det er det, han render og laver nu? Han er i gang med det, ja. Men I spillede jo tidligere kl. 13.45 på Rytme Hans. Hvordan var det? Det var en rigtig god oplevelse. Det var som sagt det var ret tidligt på dagen, men der var et talstærkt, meget lyttevenligt publikum, der var mødt op. Og det var vildt flotte omgivelser, så jeg ved ikke, vi fik ret meget tilbage igen fra publikum og fra omgivelserne. Det var vildt dejligt. Der var masser af kærlighed og opmærksomhed. Det var skønt. Men det er jo også jeres første gang på Smuk Fest. Hvad er indtrykket indtil videre? Vi er jo alle sammen mest vant til at være på Roskilde Festival, som ligesom der vi altså har været. Så det er jo første gang, at man jo ligesom overvælder af, hvor meget, faktisk, hvor meget flotter der er her omkring. Og så er det jo bare idyllisk at være omgivet af træer. Og der er en helt klart anden stemning, end det vi ellers er vant til. I har lige været i Norge og spille i Bavn, også på en festival. Hvordan var det? Det var en sjov oplevelse, fordi at vi jo ikke rigtig, vi taler jo dansk og synger dansk, så det var anderledes ligesom at være at flyve til et job, hvilket vi heller ikke rigtig har prøvet, bare at køre bus. men det var en fed oplevelse, fordi at folk tog fandme godt imod os og var meget positive,
Og selvom nordmænd har ret svært ved at forstå dansk, jo. Jeg snakker med flere nordmænd om det, og der, den der sproglige barriere, der kunne være der, selvom at det jo minder meget om hinanden, var der faktisk ikke. Det var, at de kunne sagtens forstå det. Men man fik lige så meget, altså mit indtryk var, at de fik lige så meget ud af det, som danskere gør. Ja. Så det var ret positivt. Forhåbentlig. Hvad skal I lave resten af sommeren? Vi har nogle flere jobs tilbage i løbet af resten af, og nogle flere festivaljobs. Og så skal vi ligesom koncentrere os om at lave et album, der skal blive færdigt og blive godt. Og det er vi meget fokuseret på, og det er vi helt klart også totalt meget mod på. Og det er fedt at ligesom opleve og spille alle de her koncerter for folk i diverse sommersteder, og ligesom få mod på at gøre det sidste stykke, så vi kan komme tilbage næste år og spille nogle andre koncerter og virkelig. Jamen, tak fordi I kiggede forbi. Nu vil jeg lade jer gå, for jeg ved, I skal ned og se Rasmus Seebach nu. Ja, ja. Det bliver en kæmpe oplevelse, tror jeg. Det tror jeg også. Ja. Vi er tilbage igen i morgen kl. 12, hvor vi har flere farver i studiet. På gensyn.